Det her er virkelig flashback til julekalenderen. Velkommen til Lorimann-rapporten. I dag der skal vi lave en lille unboxing-video til jer derude. Fordi at vi har... Ej, må jeg godt sige fordi at... Vi har fået den her pakke. Fået slash jeg har købt. Ja, Sofie har købt den. Men jeg ved ikke, hvad der er. Så jeg synes bare, vi skal åbne den. Ja, men hvordan... Nej, er der nogen, der har sagt? Grunden til, at vi også laver den her unboxing-video, det er jo lige for at fortælle jer alle sammen, at husk, at FDF jo sammen med KFUM-spejderne ejer 55 grader nord. Så når I skal købe noget, så køb det derinde. Og så kan I bruge vores rabatkode Røgnerne på den til. Hov, undskyld, det er dig, der skal unbox. Jeg er virkelig bange for, at du bliver skuffet, fordi jeg har købt sådan nogle, altså jeg har bare købt noget til mig og Martin. Og så tænker jeg, at vi kan godt lave en unboxing, selvom det ikke er sådan mega interessant. Det går nok. Så det er en teaser for nogle af de næste videoer. Den sidder med. Hej, Røgvenderrapporten. Tak fordi I gad at handle hos 55 grader nord. Det er vi meget bæret over. Kan vi få jeres autograf med næste gang? Hilsen 55 grader nord. Fair nok. Er du glad nu, Alberte? Ja. Men hvorfor har du købt så mange? Det var fordi, jeg tænkte, at vores gæster også skulle have, når vi havde gæster. Og så fordi, at Martin også mangler det. Tag vores mærke. Røgvenner på den mærke. I skal bygge en røgvenner. Ja. Ja. Så godt, som vi kan. Få den godkendt ved jeres leder, og så kan I købe mærkerne på 65 grader over. Og I kan gå ned og se en video af Sofie, der prøver at bygge nogle forskellige røgvenner på. Det hedder det ikke. Røgvenner. Røgvenner. Og de er virkelig gode. Jeg har hørt nogen, der siger, at de er dårlige, men de er virkelig gode. Ja. Hvad er det her? Ja, det var noget Martin, han ønskede sig. Vild med fyr og flamme. Nå, men det her vild med ild, det er alle mulige forskellige måder at lave ild på. Ej, den er sej, den her. Det er alle mulige eksperimenter. Jamen, det er det her også. De koster kun 10'er. Så skal vi have den. Ja. Vi skal lave sådan nogle af de her ting. Jamen jeg tænkte også, at så kan vi lave et afsnit med den her, og så kan vi lave et afsnit med den der. Så skal vi gøre sådan her. Okay, det kan vi gøre. Det er den, vi skal lave. Okay. Der er også en kniv. Sådan, jeg købte den, fordi jeg var lidt nostalgisk. Fordi at det var den allerførste kniv, jeg havde sådan en her. Og jeg købte den jeg selvfølgelig i blå, fordi at den anden den er grøn, og jeg er ikke KFUM-spejder. Nej, for ikke. Ej, må vi godt sige. Det er fordi, jeg så sådan en her, jeg så noget her i, som var ret cool. Tænkte vi lige så prøve. Slup tørsten, stod. Nej, det her ildkunstner. Se, der er sådan nogle ildringe, man skal hoppe igennem. Jeg hopper ikke igennem ildringen, det kan jeg godt. Form en figur af kraftig ståltråd, snor vand omkring figuren og sæt det godt fast med ståltråd. Vandet mættes med sprit, tænd figuren som flot afslutning på sommerlejren. Der står ikke, du skal hoppe ind igennem den, Sofie. Nej, men bliver det nødt til at gøre det sådan lidt. Jeg skal ikke have ild på mig, det kommer ikke til at ske. Det er i orden, men der er nogle fede ting her i. Kan vi godt få det her pap væk, så kan vi ikke se på mere nu. Men Alberte, nu... Jeg flyver lige sådan lidt herovre til mig, så nu klarer mig til. Ja. Nej, okay, det var dårligt grebet. Ja. Det kan lige sidde på min minion, faktisk. Det ligger mit mærke. Hvorfor er vores mærke mindre end dit? Ja, fordi det er kommet i en anden sending, og fordi jeg har brugt alt for mange penge på vores mærker. Så jeg må ikke få et stort mærke. Der er ikke så stor forskel. Okay, er der ikke så stor forskel? Jeg synes, jeg er så flot der. Sofie, hun er alfa hen. Ja, alfa. Hen. Hen. Alfa hen. Alfa hen. Tak fordi I så med i den her video. I skal huske at gå ned og trykke på den røde knap, så I subscriber til vores videoer. Til vores kanal. Og så kan I trykke på klokken, fordi så får I besked hver gang, at der kommer en ny video. Jeg klappede overhovedet ikke der, hvor man skal klappe. Skal man klappe? Så siger vi farvel. Okay, farvel.